Altså folkens, og velkommen tilbage til endnu mere, vi bygger i Banish. Det er koldt, der er en snestorm på vej ind over Derpsville, og vi har ikke mere plads. Vi har ikke mere plads, hvor fanden er det? Find dog noget op i marken. Vi har ikke mere plads simpelthen, og det var så smart at bygge en vej der. Jeg vil ikke stå sådan. Kan bygge en her. Ej, det ser kraftigt godt ud. Bygge en her. Hvor der var os. Så kan bare bygge den her ved siden af. Der får vi nok alligevel lidt plads til så meget mere. Jeg venter stadigvæk på, at vi får det der baby boom. Så vi kan få nogle flere arbejder, fordi vi mangler arbejder rigtig meget faktisk. Og jeg kom lige til at tænke på, at vi har sådan set mad nok, så det kunne være, at vi skulle tage nogle af vores fiskere og sætte op på arbejdspladsen. Så døde der så en der. Great. Fordi så tror jeg, skulle vi gøre det i stedet for. Og hvis I ikke ved, hvordan 66 kyllinger ser ud, 69 kyllinger faktisk. Det ser altså sådan her ud. Det er helt åndssvagt, alle de høns her. Og jeg så lige, hvor meget mad de producerede sidste år. 636 æg, 100 stykker kylling, 2 logs og 20 kartofler. Det ved jeg så ikke, hvorfor de har fanget 20 kartofler. Det har de altså. Som jeg synes er rimelig imponeret af alt det mad, man kan få ud af vejen. Hønsegård og kyllinger. Det startede med 2 kyllinger for et par episoder siden. Og nu går det bare banan amok. Psykotope amok. Jeg var ved at løbe tør for firewood på et tidspunkt, men jeg tror lige, jeg har noget at redde den. Den stiger i hvert fald nu, og vi er late winter. Sten har vi ikke meget af, og sten det bruger vi heller ikke så meget af, men det skal vi faktisk godt have lige om lidt. Nu når vi skal til at til at bygge nogle flere huse. Der var ikke mere døde der, ikke mere firewood. Nu går det rigtig godt. Nu går det kraftigt godt. Okay, så vi har slet ikke nogen fiskere nu. Holder vi lige øje med maden, så vi ikke i... fordi jeg har 6 børn. Jeg vil sådan set gerne have nogle flere, fordi... vi står allerede nu bare og mangler arbejdere, og de 6 børn, når de engang bliver arbejdere, så kan jeg fylde ud bare med, altså med ledige stillinger, eller hvad man siger, tilbage i huset. Så vi skal se den her. Bygger vi den her storage bar, fordi den er ved at være fuld, og vi bruger nogle ekstra. Det er fordi, jeg gider tage os af og bygge den. Der kommer kun en af work, så det er. kom så. Good. Og nu kan jeg se, når jeg får min cola. Det er flot, jo. Fjerner vi. Skal vi skulle lige fjerne det her sten her. Det gør I builderbots. Fjerne sten. Nu. No. Fordi så skal vi sætte mig til at bygge nogle hus. Der var en der arbejder. Yes. Og nu er det noget sgu lov på en uden til det for at skide godt lige nu. Det næste vi skal, det er... Forrester, der kunne faktisk godt bruge en Forrester mere. Så fik de fjernet til sten, det er fandme lækkert. Sådan. Vi kan godt lige tage det roligt. Sådan der. Jeg tænker, at vi bygger nogle huse her langs vandet med havkig. Kan vi bygge huse her? Ja, der er masser af plads. Hey, der kom det merchant nu. Nice. Hvis vi nu bygger dem her. Bygger dem i grupper 2 og 2. Bare et tilfælde er brændt. Så nu har vi i hvert fald bygget 4 huse. Hvilket er åndssvagt meget. Vi er nødt til, at vi har brug for arbejderne, og vi kan godt producere mad til dem.
Det er sikkert på. Og prøv at se vores helbred egentlig. Det, hvad var det? For et par episoder siden, der var vi nede på 2-2,5. Og nu er det næsten op at være det helt bedste. Det er bare fordi, jeg har brugt de her herbs her. Så det er fandme fint. Nå. Lad os se. Du har weed seeds til os, og du vil stadigvæk kun have det der, det kan jeg gøre på vej. Så jeg... Iron tools, man. Jeg tror han, ja. Jeg har ikke nogen iron tools. Ikke nok. Hvad med en god cola der? Dogs. Det spørgsmål er, skal vi løbe til. Åh, hvor satan det er, de bygger hurtigt. Så er den klar. Farmer. Bum. Skal vi bruge en af. Fuld. Fisherman har vist lukket for. Hunter. Kunne egentlig godt åbne for. Forester. Den skal vi i hvert fald have. Fordi det er fandme det, vi løber tør for hele tiden. Så vil vi godt lige tage lidt med ro igen. Skal vi se, hvor meget læder har vi egentlig her. 34. Så når vi er i gang. Kom, så vi har ikke nogen jakke, har vi. Der er en tilbage. Der er ikke nogen, der gemmer sig på lageret eller andet sted. Nej, det er altså. Vi tager lige op og kigger på vores... firewood is low. Den er altså fuld sving, man. Nu skal vi se, hvad fanden... Nå, det her bliver... Ja, okay, jeg er med igen. Høj, døb, du har ramt din limit. Godt vej! På gang. Hvor meget... Ikke så meget lyd, at vi har skabt her på det seneste. Der fik vi en mere. Der er ikke blevet født nogle børn siden. Der kom et barn siden. Jeg blev nødt til at tisse faktisk. Undskyld. Vi kan godt lige have en taler her. Til at begynde at lave nogle af alle de leder, vi har. At lave det om til jakker. For satan, ja. Så får vi sgu lidt mere der. Oh! Nej, jeg er lige ved at dø. Oha. Jeg har fået en galt i halsen der. Det er helt galt nok. Sagde sig der. Jeg tror, de overlever. Så er jeg tilbage igen. Nu er jeg klar, jeg tror. Ja. Sådan der. Virkelig professionelt. Lige professionelt bare sidde og se mig kløjt i noget cola-savl, eller fanden det var, jeg fik galt i halsen der. Nå, pyt med det. Sådan, nu er Forrester, de arbejder på høje kabale, og vores woodcutter, han er bare travlt. Han er bare rocker-travlt, kan jeg også sige. Det er fordi folk, de æder simpelthen bare det der wood der. Men det jeg gerne ville, det var, at jeg ville gerne bygge et rådhus. Jeg kan bare sige, at vi er langt fra tæt på at have de ressourcer, vi skal bruge. For at bygge det, vi mangler både sten. Sten og jern. Og ja. Vi har ikke noget. Jo, der ligger det der. Jeg læser bare på den anden sø. Sten, det kan vi lige nå at skaffe lidt af. Og jern, det har vi helt derovre. Det var over langt. Og så prøv at se, hvor langt de skal gå. Og jeg har ikke... Nej, lad død! Jeg skal bruge ham! Det vil sige, det er, at vi har ikke nogen arbejder til at tage sig af at skaffe de her materialer her. Det er lidt noget pis.
Jeg tænker, og vi har allerede taget alle vores fiskefolk. Det er fordi, at de dør. Hvad er der en, der dør, så forsvinder de, mit arbejder. Vi bliver nødt til at bygge nogle flere hus. Jeg er bange for at gøre det, for jeg ved lige pludselig, så siger det bare... Og så har vi 500 børn, og kun to voksne til at passe alle de børn der. Men jeg bliver nødt til, fordi folk dør hurtigere nu, end der kommer nye til flokken, så... Jeg er sikker på, at vi har sten nok til at bygge dem lige før. Hvem skal bygge dem? Det er du. Hvad siger det der? Nu er det ikke noget træ eller noget ting. Jeg ved ikke, om vi skal tage farm og så... Jo, nu må vi lige skrave lidt her, så vi lige kan få gang i den. Al vores madproduktion, det siger lige. Hvad skal vi have? Nu går det galt. Nu går det rigtig galt. Vi skal bruge nogle sten. Der. Bor du overhovedet nogle af de her hundtager? Ja, ja. Jeg bruger kun én. Åh, der er ikke nogen, der flytter ind her nu. Der bor kun én der, det vil sige, at de her, der lige er flyttet, de har ikke haft tid nok til at finde en partner. Og jeg har slet ikke haft tid nok til at lave et bar. Så der ligger bare lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 huse her. Der er alle sammen. Prøv at se, de her to huse, de er tomme, fordi der ikke er brug for dem. Så lige med det siger det bare barn. Barn. Føder de bare 40 børn. Alle mine huse, de er bare toppen stort set. Til der bruger kun én, det er fordi der er så mange huse. Når der er mange huse, så tænker folk bare, at de huse, dem skal vi flytte med nogen. De kan ikke bare stå der toppen. De laver sgu lige nogle babyer og propper ind i. Så lige om lidt, der eksploderer det med børn. Så skal vi have gang i madproduktion. Se, nu kommer der allerede 1, 2. Og I skal ikke gøre det der. Jeg skal skaffe materialer til mig. Sten skal vi bruge. Nu har jeg alligevel 6 folk, så kan jeg lige så godt få så mange ressourcer presset ud af, som er muligt. Sådan der. Bakker smadret. Sådan der. Det regner. Hvor kæft det burde det der. Og skrædderne er færdige også, hva'? Det er sådan lidt irriterende egentlig, at der ikke er nok leder til ham. Så bliver jeg nødt til at kunne stoppe for produktion af leder. Eller ja, stoppe for produktion af jakker. Og jakker kan vi godt bruge, men vi har lidt endnu, så det er fint. Kom, vi tager pause. Sådan der. A merchant has arrived to a trading post. Jeg skal gerne have noget vej hernede. Dups og dups. Og dups, så man kan gå bagom. Vores lille, det er sådan lille, det er sådan centret, hvad kan man sige, centret, bycentret her. Nå ja, hvad hedder merchant? Han havde wheat seeds, pumpkins og uld. Og det er jo sådan set godt nok, fordi nu han skulle til at handle med. Jeg vil nemlig gerne have de her wheat seeds. Og det er lidt noget skidt, fordi at når jeg nu siger, at jeg gerne vil betale med kartofler, så alle de kartofler, vi har liggende på lager, de ryger herover i stedet for, så kan det godt være, at vi kommer til at mangle rigtig varme mad nu. Men jeg vil simpelthen gerne have de wheat seeds. Potato! Bo! Har du noget andet, vi kan tage med? Vi kan bestille en masse seeds her. Æble, cherry, chestnut, peach, walnut, plum, bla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 bl
boys. Det havde vi også, så. Vi har bare ikke forplantet nu. Den der. Trade. Afsted med dig. Sej. Sej. Whoop. Okay. Der var bare lige en uvending ind over land.
for at sejle hele vejen heroppe og rundt. Ja, ja, så bare lige slæv båden ind over landet her, færre nok. Rihanna, Rihannon, er blevet født. En mere blev født. Så nu kommer der bare babies. Jeg ved, at bider mig alene. Det er nervøs. Jeg har lidt damp i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Ej, stop. Nå, stopper nu! Og jagttager. Er de snart færdige med... Det er late winter. Det er fint nok. Ja, det får vi også noget af. Det går godt. Det er gyt. Gyt. Vi har slet ikke nogen... Jo, vi havde nogle farmer. Det skal jeg sige. Fandme dumt, hvis jeg havde fjernet farmer. Jamen, vi venter os til bare egentlig på, at de får fjernet alle jern der, for ellers vi kan ikke gøre så meget andet. Men mindre vi kunne få bygget det røde hus, jeg gerne vil have. Også. Fik en arbejder. Og så jeg vil egentlig gerne have rød til at være her og sådan noget. Jeg synes, det passer meget godt ind i vores lille by midte. Jeg kan sidde der i midten. Ganske fint. Det skal vi så bare bruge en elevators masse ressourcer på. Der er lige et juletræ, der skal fjernes til at starte med i hvert fald. Så vi har 62 blocks, det har vi lige. 124 sten, det har vi også lige. Oha, og 48 jern. Det har vi også lige, så jeg kommer fuldstændig til at skrave røven af mine ressourcer lige nu. Skrave røven af det, jeg bruger. Det er fandme noget pis, men grunden til, at jeg gerne vil have det her rødhus, det er, at når du har et rødhus, så er der en lille bitte chance for, at nomader de vandrer til byen. Og så vil de gerne bo i din by. Og så kan du få alt mellem 5 og... Jeg prøver at få 17 nomader på en gang i min sidste by at spille. 17 nomader på en gang, så sagde jeg bare, ja, kom du bare indenfor. Og så eksploderede det bare med indbyggere. Men det gjorde så, at jeg kunne få 20 mennesker til kun at lave mad til mig, og 20 mennesker kun til at bygge, og jeg kunne få fyldt begge mine miner op, jeg havde, og begge mine stenbrud op, jeg havde. Så der kom virkelig spark i det, og så med, når han var trademand, han kom, merchant, han kom, så går jeg bare og sender ham væk, fordi jeg havde sgu det hele. Bare smuk pomfret, sagde jeg til ham. Bare ret væk med dig. Jeg kan ikke bruge dig. Så sejt han væk. Så. Deloitte var født. Det var lidt med et grimt navn. Det kan du ikke gøre for. Det er dine forældre. Det skal straffes for det. Og nu kan jeg ikke finde rundt ved at vente skærm. Så der fik vi fjernet alt. Nu er de færdige med alt det sten. Og jeg kunne godt bygge en mine og et stenbrud og sådan noget, men det er bare noget pis, fordi at der kan arbejde 15 mennesker i sådan et stenbrud og en mine. Og jeg har ikke 15 mennesker på de nogle af tingene, og desuden så producerer de også kun 100 sten eller 100 jern på sådan et helt år. Og jeg bruger sådan set meget mere end det lige nu. Det gode er, at nu begynder vi at få nogle af vores børn ud til arbejder. Så det er godt. Og folk er flyttet ind her. Okay. Folk bor stadig alene her. Jeg kan ikke sige, at der er nok steder at bo her i vores by, fordi der er sat nok at se til, hvorfor folk er skadet sådan her. Det her, det er så vores rødhus. Her kan vi se det. Alt muligt spændende. Der er 57... Ah, okay.
Der er 97, der er tøj på i vores by. De sidste 3% retter bare nøgne rundt. Bare, der er en bøde. Der hun gav, da hun skulle føde et barn. Hvor fanden blev barn der så? Ja. I hvert fald venner, tiden er ved at være inde til, at jeg skal sige farvel og tak for den her gang. Jeg er glad for, at I følger med. Og jeg tror rigtig godt på jer selv derude. Hej.